Har du nogensinde prøvet at holde en workshop, hvor alle, der deltog, havde masser af idéer? Så mange, at de faktisk var lige ved at drukne i dem. Men bagefter, så blev ingen af idéerne til noget. Og hvorfor så det? Det er fordi, du har glemt at spørge din målgruppe, hvad de egentlig gerne vil have, inden du gik i gang. Den fejl hjælper vi dig med at undgå. Med afsæt i antropologiens og faciliteringens metoder, opsøger og interviewer vi din målgruppe. Og skræddersyr en workshop, der bygger på solide indsigter. Så du kan undgå idéer, der er baseret på antagelser, som peger i øst og vest, og som er udtænkt, imens du famlede i blinde. Vi tænder lyset for dig og bruger den indhentede fakta, så du kan få idéer, der rent faktisk dækker din målgruppes behov og undgår at spilde tid på uholdbare idéer. Ideas on Wheels, a space for creativity.